Velkommen til Operation X på statskundskab. Vi har en helt ny sindsoprivende case, og jeg er Morten, the one and only Spiegelhauer. Sagen drejer sig om den kære Timo Kiwimakiwaka, og han er kommet tilbage fra fængslet efter at have afsonet en dom på selveste 5 måneder. Og vi har fået forlydende om, at han stadig er inde på instituttet og foretager spionage. Jeg skal nu ind til min hemmelige kilde, som jeg har fået dette tip af. Det er mig, der er Morten Spiegelhauer. Vi er nu taget ind i selve bygningen på statskundskab for at finde ud af, hvad er der med Timo. Es por eso que hemos puesto micrófonos y bombas en este local. Havde han drukket? Han var fuld! Fuld, siger jeg. Hvad siger du mere? Pues espero que en algún momento nuestra revolución... Han har simpelthen været oppe i receptionen på statskundskab. Oppe i receptionen. Det vi skal, takket være vores anonyme kilde her, er, at vi skal op i receptionen og finde nye spor. Ja, hej! Jeg er Morten Spiegelhauer, og vi er her i receptionen på statskundskab. Vi leder efter Timo Kiwimakiwaka. Prøv at kigge over hans dueslag. Dueslag. Han har stadig sit dueslag. Hvor er det? Under K. Kiwimakiwaka, Timo. Lad mig se. En bog. Europa i forandring. Det er den russiske revolution, Timo. Det er hemmelige dokumenter om, hvordan de vil ændre Europa til et kommunistisk herredømme. Lad mig se, om der er mere. Nej, bag os. Der er et kort. Kælderen under kælderen. Nej, hvad ser det? Det er ølflasker. En hel kasse. Det må være dette rum. Hvad står der? Der står noget på navneskiltet. Kiwimakiwaka Timo Center. Han gemmer sig bag denne dør. Følg med, seere. Det er så spændende. Det er ikke Timo, hvad er det? En tiger. Fortæl mig, hvem er du? Hej, jeg er Timos assistent. Jeg sidder bare her og sender nogle beskeder til Rusland. Det er bare noget, jeg har fået besked på. Han hentede mig ind i zoologisk have og sagde, at jeg skulle være med til at spionere. Slip mig fri bagefter. Vi slipper dig fri engang. Det her er en... Hvad sker der? Der står noget på væggen. We are all dead. Hvad skal det betyde? Jeg synes, jeg er det. Kan du se her? Mine damer og herrer. Det må være... Det er Timo, der har skrevet det på væggen. Det er hans citat. Det er statistisk. Hvad sker der? Det er der noget, du kigger. Nej,